Hej, og det her er til, vi skal lave slim lige om lidt. Men først skal vi klippe den her op. Vi har bare lige en slags, vi har den op. Okay, vent lige. Jeg skal lige finde det her. Okay. Kan vi ikke bare gøre det på bordet? Nej. Det er ikke sticky. Det vil jeg gerne. Vi skal også have det her. Og jeg har fået noget gult, og jeg starter. Jeg fik en rød. Det er lidt snød. Ja, det er ligeglad. Og vi har fået en lige høj langt hår, okay? Og det er ligesom var på, så før, når jeg havde langt hår, så havde jeg lyst hår. Og når jeg blev klippet, så var det blev helt mørkt. Det er ligesom var på, så det er det jo. Det er. Seriøst, siger det. Jeg så det godt. Hun gjorde sådan her. Du kan ikke sådan... Jeg er stadig lidt blind på mig. Starter du? Ja. Okay, min er sådan her. På. Så du skal lige vise mig. Nå, det, ja, det er den her. Der er hun på. Åh, oh, oh no. Jeg tager først det her af, Emma. Men hvordan får man det af? Det her? Ja. Åh, oh, det tror jeg ved. Man laver det til en kæmpe boble. Og så... Nej. Jeg prøver lige at finde en saks. Vent lige, venner. Jeg har ikke noget, som hedder simpelthen. Kig lige alle i det. Nej, det er en pensel. Nå jo, jeg ved, hvor det er. Jeg ved, hvor det er. Der plejer at være nogle sakser til frisør. Ej, min... Nej, der plejer at være sådan en saks her i det her skab. Og så... plejer det da altså at være. Hvis du kunne være så, kunne du så lige... Okay, hvis du går op, og så henter noget... Hvad med det? Nej, der er den der. Kan vi ikke bare gøre... hente en saks? Gør den på den her måde. Det er din skyld, Vissen. Hvorfor gør du det på den der måde? Gør jeg bare. Jeg tror ikke... den er da næsten... Nej, kan du ikke lide det hurtigt? Jeg kommer lige med det. Skal den da? Hun er så mærkelig. Skal vi komme til at være så mærkelig? Skriv i kommentaren, at hun er mærkelig. Skriv i kommentaren, at hun er mærkelig. Min mor og min lille søster er her. Ja, og det er lidt i tynde, så det larmer. Hun er mega mærkelig, mega mærkelig. Skal det ikke komme der, please? Kommer du, Ditte? Ja, jeg har set, du gør sådan. Nej, jeg er ikke. Jeg ser det. Så ser vi det. Tak. Hvorfor skal du bare klippe den lige? Nu kan jeg. Ja. Men det er sådan lidt sticky i det. Ja, det er lidt ærgerligt. Hvad med din? Er din også sticky? Det ved jeg ikke, Ditte. Ups. Double hay. Har du åbnet dit slim? Nej. Du starter. Nå jo. Ja. Okay. Åh, oh, nej, åh, oh, nej. Åh, oh, shit, shit. Jesus. Oh. Vi bruger det her til at putte i. Ja. Sådan noget. Klæge. Skal vi åbne den? Okay. Det er helt... Nej, det er det, lad være. Vi skal have åbne den. Nej, jeg gør det. Det er mig. Ja, og så klipper jeg den bare over på bordet.
skal jeg se på sig. Nej, men det skal jeg. Jeg rører det ikke. Der er ikke noget i vejen med det. Nej, nej. Okay. Jeg gør det bare lige her på bordet. Nej, det lader være. Det må du ikke. Du skal have rykket din slip. Det må ikke, det dør. Det må du ikke. Det har jeg jo sagt. Er du snart færdig med den tallerken? Du må lige holde det imens. Det er sådan en lille magle. Det er jo din egen skyld, det der. Min har været gennemsigtig. Har den det? Mm. Det er jo min også. Men den er bare blevet farvet lidt. Skal jeg lige prøve at tage en lille bitte smule, og så tage noget fra, og se om det kan blive til det overhovedet. Fluffy slime. Er I klar? Det gør det ikke, Ditte. Gør det ikke? Hvad med lidt barberskummi? Der bliver det fluffy. Det virker ikke, Ditte. Ditte, det virker ikke. Ditte, du må ikke! Der sker ingenting! Men det er den virker ikke. Kig, det er helt ulækkert nu. Men vi kan da bruge det til slim. Kan du lige tage det i cyklen, vi har den væk? Jep. Nej, det er cyklen væk. Og vi mixer. Det er der, som jeg vil have en god idé til. Okay. Vi mixer bare rød og det sammen. Og så er det, vi spiller det op. Vi skal jo se, om det er fordi, du vil gerne have noget. Nå, nej, det er. Fordi ellers bliver den her video ikke til noget. Det er godt, du bliver bedre skole. Okay, det gør du så. Okay. Nej, ikke en... Der er store tallerkener, eller hvad der er. Hvad? Tallerkener. Så skal jeg tage det slim væk. Vent lige, jeg gør det. Det er godt slim. Og den her bruger vi nok ikke lige nu. Jeg tror ikke, vi har taget... Vi har jo ikke taget det rigtige, man bruger. Men vi håber, det kan virke. Okay. Jeg starter. Det er min baby. Ditte! Hvad? Er du rådent? Nej, det er bare sådan, at du kommer ud. Prøv at vise det. Det er det, jeg skal tage at vise. Da-da! Du kan lave en smiley. Det er det. Du må overhovedet ikke svine på bordet, vel? Nej, nej. Hvis ikke vi har smidt, så er det din skyld. Ja, ja. Forbejden. Jeg vil bare gerne have noget fluffy. Det her er da fluffy, prøv. Jeg vil gerne have mere fluffy. Hvor mærkeligt. Ikke endnu. Det er ikke klar. Nå. Jeg kan godt lidt se på det. På mit. På Sammy. Jeg har hørt det, Anna. Ej, hvad er der sket med dit? Det er ikke så fluffy. Ligesom. Ej, du rører af. Nej, gør jeg. Det gør det. Jeg vil ikke gøre det. Så bliver den her væk. Ditte, det rører jo af deres der. Kan du lige lægge den i skuffen? Det er mærkeligt nu. Det er mærkeligt. Ja. Det er jo helt klister. Okay, kan du prøve at gøre det sådan her? Hvad er det? Er jo helt udlandet. Det er jeg. Jeg vil gerne beholde det. På min lille klat. Det er min, det der, Emma. Nej, det er min barberskum. Min sol lige der. Du tager min ting. Jeg lægger min herovre. Okay. Oh nej. Det er ikke for meget. Ditte, det ved du godt, der er huller i den her. Oh shit. Okay. Ej, jeg vil faktisk gerne putte en lille klat af det her i. Jeg putter sådan en her i. Wow. Ej, det er dejligt. Det er jo... Jeg har også puttet en lille klat i. Og det gjorde jeg. Ja, du puttede mindre end mig. Du skal bare blive ved med at mixe det. Kom nu, bliv blandt sammen. Nej, prøv at høre mit.
prøve, der røg en lille plads. Det er stadig jiggly slime. Men det er ikke sådan stressy. Hvad end I kalder det derude? Er det godt? Det kan man godt sige. Hvad med lære på det? Det har jeg puttet i. Du tager på det. Jeg tager på det. Hej, Brian. Nu kan I høre min lille søster. Philippa. Det er så. Nej, det vil jeg. Hvorfor? Det kan jeg ikke være sådan. Det er faktisk bare godt. Ej. Bagefter skal vi have et rigtig godt slim, som der ikke aldrig bliver stikket. Sidste gang vi lavede den der første video med slime, der var det virkelig stikket. Der kunne Emma ikke sådan helt finde det. Nej. Ej, hvor du ond! Du sagde det selv. Jeg kunne ikke nej, det har jeg ikke smagt. Slet ikke. Nej, lige ved klart. Sådan. Bup! Hvad er det for en klatten? Det ligner bare sådan en der pancake. Oh, den kunne lige... Jeg putter den i nu! Oh no. Det er det, ved du godt, det ryger ud. Det ved jeg. Hvordan skulle jeg ikke vide det? Det larmer. Okay. Nej, vent på. Hvor er det? Ja, jeg har hørt det. Men det blev godt. Okay, vi har en kæmpe skål her. Ja, vent lige. Wow. Jeg lader mit stå på to skære. Vent lige, det. Jeg skal lige have alt det her. Ej. Ja, først der ser vi lige en video. Ja, vi ser en video, imens vi gør det. Fordi i sidste gang gjorde, blev det helt stikket. Okay, jeg finder lige det. Vi har købt det ind i 10. Ej. Nå, det er mit. Ups. Det er for mærkeligt. Du skal være rigtig. Ellers giver de dig like. Please like. Ikke for min. Det er det skyld for min. Det skal vi på det. Det gør jeg. Jeg putter min. Okay, okay, tre. Vi skal lige have den her. Okay. Vi skal lige. Okay. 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 I kan ikke lige se os. Tre. Nej. To. En. Jo. Jeg tror ikke, der var så meget i. Så det er derfor, vi ikke kan få de små skåle, hva? De der sagde, vi skulle have sådan nogle mini nogen. Men det vil vi ikke. Det var ikke det, du gad. Vi får mega meget slim. Hvis det bliver godt. Jeg tror, at alt er ude af den her. Ikke min, ikke helt. Ikke helt med mig. Nej, det skal bare... Hvad er det? Vi får jo lim. Nej, det gør vi ikke. Vi skal bare... Den her gang skal vi ikke tage det op med hænderne. Min er ikke, Brie. Min er tom. Brie, min er med. Det er død. Ja. Jeg kan få det til at stå. Ej, jeg tager låg på. Sådan. Vend det der, vend det. Jeg tror, skal jeg. Jeg tror, vi mixer den første gang i. Okay, må jeg lige? Nu mixer vi. Ja, så har vi ikke puttet noget i. Ej, du kig. Vi har ikke engang puttet noget i nu. Vi skal have alle boblerne væk. Det er det, der ikke er godt ved det. Men kan jeg få lov til at græde rundt? Tak. Okay, man putter sådan noget lim i. Man kan vælge sådan noget. Vi har noget, vi er helt hvidt, og man kan vælge noget gennemsigtigt. Nej, ikke nu, Gitte. Jeg kommer bare klar. Okay, så putter vi midt i. Vi starter med midt. Så putter man, så tager man det her barbæsker med. Man behøver sig ikke. Sådan. Nej, igen. Ebba! Mixer! Det var tre klatter. Eller fire. Fire klatter. Har vi puttet i af Emma? Og så putter vi... Det er mig. Jamen, vi skal ikke så meget. Bare én klat, Gitte. Sådan. Det er lidt kontaktligt. Tre dåber. En, to, tre.
Oh, nej, vi skal jo se efter pigen. Ej, lige meget. Nej, vi skal. I hører lidt nu, men... I kan godt finde at søge på Dark Fluffy Slime. Hun hedder Victoria. Den. Ja. Ja, ja. Plastik for. Det er min tur, Anna. I det der sandt ud. Ej, hvor sådan. Nej. Ej. Der kom Nemo. Åh, nej. Vi skal tage kontakt. Ikke så meget. Tre kun. Ja, tre kun. Der kommer også Nemo. Ej, tror det bliver sådan noget. Hvad er der sket? Var det ikke en træ? Måske. Måske er det sige det nu. Nej. Vi er nødt til at putte mere på det. Ja. Vi er nødt til at skifte til min. Der var lige på min bukser, så derfor kunne jeg putte. Jeg tror, det er fint, Emma. Okay. Emma, vi putter for meget i. Okay. Peter, vi så nede i en fang. Stop lige med en mix. Skal vi vise det? Prøv at holde min skæg. Kan du så en stor søster er en kæmpe. Var det ikke rigtigt, det? Prøv at vise noget, det der. Ja. Kom, vi putter mere kontakt. Det der! Det er derfor, de der, prøv at høre. Nej, det der, prøv at stop. Det er derfor, vi skal jo ikke putte for meget kontaktlænske, hvis vi... Vi er nødt til at putte lidt i. Lidt, hvor meget var det? Det er derfor, du gør det hver gang, og så bliver det sticky. Det er lidt dig, der gør det sticky. Nej, det er... Sidste gang var det, ja, men nu putter du alt for meget kontaktlænske i, på gør det. Det bliver ikke noget. Det er kontaktlænske, der gør det. Altså, I kan se, det er sådan, det begynder at samle sig på noget. Det er fint! En gang til, at jeg til at hælde lidt over. Og så har hun byttet to af vores svin. Ja, det var virkelig godt. Det bliver ved. Kom, vi putter mere i! Kom, jeg var ved at skabe! Og jeg putter det som en. Du må ikke så mere. Mere kontakt. Det er der! Vi er nødt til at få det til at komme. Ej, det her. Nej, den er bare lige lidt. Det bliver jo for meget. Det er det jo! Nej, det er der ikke. Ej, hun bruger... Bagpulveren gør sådan, så jeres lim holder i det længere tid, så den ikke bliver så hurtigt tør og sådan noget. Vi har jo bagpulver. Skal jeg hente lidt? Ja. Det begynder ikke at være sådan. Hold lige den, Ditte. Hold lige i ske. Så kan du trække rundt i tårnet. Så er jeg Jeg tror, det bliver sådan noget på grund af dig. Jeg tror, det bliver sådan noget.
så kan du bare gå op. Så kan jeg lave en. Men det er ikke lige noget, det er det. Nu skal du bare. Nej, lad være. Nej, jeg vil ikke have det. Hey, kom her! Har du nogen sikker? Nej, det begynder. Har du nogen sikker, der har spurgt? Nej. Jamen, det skal rigtig med. Nej, det... Det er mig. Nej, ikke mere! Jeg håber, det bliver det fluffy. Ej, hvad? Ej, jamen, det der ikke på mand. Ind. Okay, det kan jeg tage på dig. Mit og... Og det der! Jamen, nu tager jeg på dig noget i. Ja, sådan. Jeg har ikke mere. Du over det hele. Men vi har ikke mere tilbage. Så har jeg ikke lige, hvad vi kan bruge. Lad mig komme tilbage. Hold en ski. Nå, er det derovre fra? Lad mig komme forbi. Jeg ved, hvad det er. Det er der. Og det skal ikke være meget. Så du kører så sådan. Nu kommer den. Jeg tager lige den store. Hun er mega mærkelig, skrevet i kommentar. Okay, den her, der er lidt i. Ikke så meget. Må jeg se? Nej, lad mig se. Bare put lidt i gang. Jeg sagde lidt af det. Det var alt. What? Jeg kan mærke det. Nej. Jo, prøv at se. Det bliver. Emma, pas på, du ikke vælger den. Den har jeg ikke lov på. Ja, okay. Og denne gang så gør vi det ikke med hænderne. Indtil det er færdigt. Ej, prøv at se. Ej, Emma. Kig her. Åh, nej. Ikke mig. Jeg siger stop. Jeg siger, når det kommer. Det kommer nu. Jeg kan se det. Yeah! Det var meget. Det var kun en drøm. Ja, det er du stille. Kom op. Åh, jeg kan mærke det nu. Nej, Pukik, venner. Nogle af dem er ikke dine venner, måske. Nej. Men ved I ikke. Det er det! Jo, det bliver nu. Kan du ikke se det, Emma? Det er det, Pukik. Ej, du rammer mig med det. Det er der siger, at jeg ikke skal have det på mine hænder. Jamen kig dig, det nu gør du så slatten. Slatten? Det er ikke engang færdig nu. Lidt mere. Men hvornår kommer det? Der! Det er det. Ej, det har næsten taget 23 minutter. Det gør det jo ikke, det vil man til at få for meget i. Nej, jeg gjorde det. Se. Jeg har puttet lidt barbærsko med. Ej, hvad? Det bliver nu. Nu putter vi ikke lige. Nu gør du det. Har vi jo pæst i? Nej, jeg ser på bordet. Ej, wow. De er der! Hvad? Det hjælper jo. Du sagde, at vi skulle ikke putte med i. Ikke lige nu, men nu har jeg gjort det. Se. Ej, wow. Det bliver nu! Men jeg putter lidt af mere. Nej, det... Nå, au! Au! Hvad skete der? Hvad skete der? Au! Ej, du har bebæsker i hovedet der. Jeg putter lige noget. Det er bare en lille pøl. Jo. Ved du godt, vores forældre kan høre det her? Kom så. Prøv lige, Mosmo. Prøv lige, vi skal have mere det her i. Det skal lidt mere. Jeg kan ikke se det. Nu kan jeg. Det er stille. Du larmer. Start nu af. Se! Det er det nu, du gør det. Emma! Ej, skal jeg tage lidt mere af det her? Nej,
Nej, toilet, det her. Jeg er inde i gangen. Hardfoot. Bo nu! Ja, hardfoot lige. Ej, wow. Og det er mig, der rører først. Ej, det er helt vildt stikket. Og prøv at spille lige. Ebba! Jeg tror, det var rigeligt. Ja, okay. Og så hvis vi skal have sådan tryk på den. Det bliver... Ej. Nej, nu rører det, så det stikker. Nej, det, det er det. Jeg putter den her papir. Fordi den har, jeg har lige puttet i. Ej, det er mig. Jo, ja. Ikke sådan meget. Okay, jeg putter også. Der var en boble. Oh, nej! Okay, det er fint. Ej, Emma. Jeg vil ikke have det i øjet. Som jeg nej, det fik du en gang. Ej, pas på. Jeg skal lige mærke. Jo. Men det skal... Ikke så meget for mig. Du slog mig. Hej, hvor er det? Det er jo stadig helt vildt. Hvorfor tager du det af mig? Tager det af dig? Hvorfor? Se, det kommer ikke på mig. Men det stikker jeg alligevel. Oh God, men det er mening. Jamen det er mening, at det skal så fast jo lidt. Ups. Hvad skal jeg lige tænde? Ja. Kan du få en fuld putter vand i det der skid? Vi skal have mere. Åh nej, det kan ikke ses. Nu ønsker du, det bliver så dumt. Jeg gør lige noget andet. Prøv at det, jeg har en bedre idé. Det er da, prøv at holde min ske. Prøv at holde min ske imellem. Du kan godt glemme det, Emma. Nej. Jamen, det bliver bedre, når det er jo. Så kommer der jo sådan noget dumme. Og så kommer jeg med slim i. Skal vi prøve en lille klar? Okay, en lille, men ikke meget. Må jeg? Det er mit. Ja, ja. Det er ikke så stikket mere. Emma, det er stikket. Hvorfor har vi byttet side? Vi bytter lige tilbage. Det der! Hvad? Tag lidt mere af det der nitro-A-D. Nitro-A! Nå! Lad være! Det der! Oh shit. Jeg står lige herovre. Nej, det har gjort det for stik endnu. Nej. Ej, det er ikke så stik i mere. Ej, bror. Vi ser der kommer ikke. Det skulle du have sagt lidt før. Så kan du ikke have nogen sikkerhedsbriller. Ja. Jeg står stadig her. Og du fylder den der med bjergskål. Kom så. Hvor mere vil jeg hjemme? Kun når det... Hvad? Nå, okay. Må jeg lige prøve? Okay, jeg putter lige på det her. Ej, wow! Det sad lidt sticky, men... Vi bliver ved! Kom så! Lidt mere med bærskum! Det er min ske, det der. Jeg lægger min her. Det er det, du kan godt give den til mig. Hvorfor? Vent, vi skal lige have alt det her af. Vi skal med på gæstrum. Jeg får noget i øjet. Jeg sagde det jo. Det er stadig vildt mega. Det er jo helt vildt vart. Nej, det er ikke. Okay, hvor prøv at mærke. Og det kommer på hænderne. Ja, det gør jeg, se. Lidt barberskum. Jeg har lige puttet barberskum i. Jeg må lige gøre noget af det der. Åh, det er dejligt. Og så putter jeg lidt det her, en lille klat mere, så det bliver rigtig godt. Må jeg gerne? Yeah. Det er mig, det er mit skil. Ej, hvor, ej, det er, ej, ej. Ej,
jeg kunne kigge. Det er faktisk ikke helt resultatet endnu. Vi er ikke færdige, vel? Nej. Fordi det er meget vådt sådan her. Du ved hvad. Ja. Vi skal blive puteret. Nu er det mig, der skal røre lidt. Du er støvsugeren. Nej, vi har fået stort fluffy slime. Det er gul. Bag på. Wow. Hvorfor er du rød? Fordi der kommer et eller andet i, jeg ved. Det er mit slim. Og den, når du ej, der er ikke kommet noget ud endnu. Nej. Heldigvis. Nej, dit dør. Det var bare en lille klat, du var min. Dit dør. Okay, kom. Er du klar? Nej. Okay. Oh, shit. Det er du har gjort det mere med bærskummagtigt. Så... Nej, prøv at tage lidt ud. Jeg tager en lille klump. Hvor er der? Prøv at prøv at du har mit påhold, eller hvad? Og du får den, og jeg får den her. Nej. Og nej, det gik ud. Åh. Lige meget. Dine døde. Sing mig min. Sing mig min. Jeg prøver bare at lave lidt. Det er der står! Jeg skal også have noget. Skal vi sige det? Vi er ikke færdige. Vel? Prøv at høre, Ditte. Det er jo helt sådan ulækkert, det. Det synes jeg ikke. Prøv at mærke dine hænder. Prøv at mærke dine hænder. Ja, ja. De er jo sådan helt vildt. Jeg tror, at det kan gå væk af det. Det er mega dejligt. Lige ved at lave boble. Skal jeg prøve at lave en, Ditte? Skal jeg prøve at lave en? Ja. Okay, klar. Er du klar, Ditte? Ja. Nej, men jeg skal lige prøve at lave en. Lidt mere min. Ej, det er lige meget. Ej, det kunne begynde at svige. Det kunne begynde at svige. Det er fordi, jeg har sov. Jeg har puttet lidt mere papirskum i mit. Ej, det sviger jo overalt med mine hænder nu. Det gør det ikke med mig. Jeg tror ikke, jeg kan tåle det. Så jeg skal have alle flimer? Nej, det er bare sår, jeg havde. Er det her med et sår at spise? Ja, det er min sår. Ah, det går. Se mere flot sår. Se mere flot sår. Bare så let. En god klip mere. Det, vi havde sådan en klud lige før. Se mig lige nu. Emma, der er ikke noget sejt ved det. Jo, det er. Prøv at lade boble og så se. Okay, er du klar, Ditte? Jeg har fundet noget i. Den her gang er det ikke så sticky. Nej. Men det bliver det. Og så er det bare der, hvor man kommer op. Det er ikke stikket endnu. Når man kommer hjem, ikke stikket endnu. Og næste 3 år senere. Stikket! Det er ikke stikket mere så. Jeg putter mere barberskum i. Ej, det gør jeg ikke. Mit er fint, synes jeg. Jeg synes, mit skal have mere. Ej, det kan jeg. Jeg synes, mit skal have mere fluffy-agtigt. Okay. Nu skal vi vise os resultatet i det. Jeg er ikke færdig. Jeg har puttet lige barberskum i. Oh, nej. Okay. Jeg ved godt, jeg ikke lige har en skål. Det her er mit resultat. Og det glider bare ned. Kig, Ditte. Ditte, kig, det glider bare ned. Åh, oh, nej. Men det er lidt gult, mit lidt, lidt gult. Her er mit resultat. Og det er Dittes. Mit resultat er det her. Og det er mega dejligt. Og det er det her også. Det var så tæt på til at komme dig. Er mit hår? Nej, det er dig. Din krop. Mm. Og jeg vil gerne bare bruge resten af. Synes du det? Jeg vil gerne bruge det. Det er noget, jeg tror ikke. Jeg tror, jeg tager resten, fordi man, skal ikke, man har ikke noget til at bruge det selv ellers. Kan du det ikke også? Måske. Jeg tager alt. Hvor er det hele? Jeg kan ikke finde det. Åh, oh, der var det. Se min lønse. Ej, det begynder at blive helt vart. Det er sikkert det her, der gør det. Ej, hvorfor? Jeg putter også lidt i. Så det er lidt lige meget. Så er det fair for os. Ja. Yeah. Og mit skal blive gul. Du kan det der. Det er der kig. Mit er blevet rødt. Og
men jeg vil blive skubbet. Hvorfor gjorde vi det også? Ej, hvor er vi dumme. Jeg putter mere. Ej. Mit er mega dårligt nu. Det er mit også. Jeg putter mere bebærskummi. Okay. Lidt. Nej, vi helt glemt bliver optaget. Åh oh, nej, jeg putter for meget i. Det var ikke okay. Hvis... Ej, det bliver ikke bedre med mit. Du gør det over der. Wow. Jeg putter for meget. Det bliver ikke til noget, men du kan blive. Det ved du da ikke. Ej, det er helt klat, må jeg sige. Det er også lidt mit der. Man kan ikke lade bobler længere, det der. Kig! Jeg har ikke vidst det, men lige nu kan jeg ikke snakke. Ej, jeg tror ikke, jeg kan tåle det, det er det, jeg mener det. Hvad sker der? Han er bare varm. Ej, jeg tror, det er bare sår. Fordi jeg har talt. Min sviger også lidt, men det klarer jeg da. Det var, fordi jeg har sår. Så hvad skal I? Ej, så tager jeg den her. Jeg kan ikke mærke, hvornår det kommer. Åh, jeg kunne mærke det! Åh, mit er helt gult. Så noget andet. Prøv at mit. Jeg har aldrig puttet det i. Hvor gjorde du det? Det var dig, der sagde det. Ja. Men det her, der sker... Nu har vi lige gjort alt det her, Ditte. Men kan jeg se? Det er fint alligevel. Okay, mit resultat er det her. Gud. Mit er ikke færdigt. Nå. Men når dit er færdigt, så siger vi farvel. Jeg skal lige have noget vand. Ej, for mit. Jeg putter vand i mit. Det var nødt til. Sorry. Jeg skal have lidt også. Jeg har puttet vand i. Det ved jeg. Sådan, det er fint. Jeg tager noget af det her. Hvis nu det bliver dårligt, det er det. Okay, jeg tager også lidt. Har du så resten? Det ved jeg ikke. Jeg tager bare resten. Det er faktisk fint godt. Det er mit æg. Oh, nej! Hvad har jeg gjort med det? Du putter for meget i. Det er stadig dejligt. Men... Ej, jeg vil også putte meget i nu. Nu gør jeg det. Kom nu mere. Nej. Jeg hader det. Hvad er der mere der? Ej, okay. I'm the my bed. I'm gonna wear the shot in my head. Jeg prøver lige at putte mere i. Jeg prøver lidt mere af det her i. Så. Der kommer meget limon. Det bliver bedre. Det der, det er min lim, Emma. Nej! Det var min lim, Emma. Så skal jeg have noget af din. Ikke så meget, fordi jeg får kun en klat. Jeg har fået noget nu. Det er husk nu, hvis jeg gør alt rent. Det ved jeg. Der er det kun dig, der skal gøre det. Nej. Jo, fordi jeg skal noget lige om lidt. Det skal jeg da også. Jeg skal hjem. Nej. Jeg skal hjem. Efter det her? Ja, tror jeg. Nej. Vi skal jo spille lidt iPad, ikke? Skriv i kommentaren, hvis mig og Ditte skal spille iPad i dag. Jeg tror ikke, de kan nå det. Det kan vi. Hvis du er færdig nu, så kan vi godt. Der er taget 40 minutter. Ja, yeah. Undskyld, der er taget 40 minutter. Please save dem. Please. Kom nu, Ditte. Nu er vi færdige. Jeg er ikke færdig. Nu skal du vise dit resultat. Mit...
Jo, tre. Okay. Det er mit. Det er så gider jeg ikke vise, så jeg. Vi ses. Like og subscribe. Og aldrig gør det så meget. Hvor så helt lidt. Må jeg mærke dit? Det er også sådan helt. Må jeg mærke dit? Men det var det, du kom til at bruge for meget. Jeg har puttet lidt mere. Det er da lige meget, Ditte. Det er da godt, vi har fundet noget. Du ligger, du filmer. Nå, okay. Hej, hej. Hvordan er...